Moin. Vi skal lave Sendemænd Challenge. Ja. Jeg har lige været ned i Bus og købt sådan en her kanel. Ja, sådan en kanel her. Og ja. Lad os begynde. Shit, man. Nå. Kom nu for helvede. Okay, nu har vi vores kanel på, ja, sådan 2 teskefulde, og nu skal vi lige, så kommer vi her. Nej, vi skal op og stå. Ja, jeg har aldrig prøvet det her, men Bendix har prøvet det før. Ja, så lad os det begynde. Vi har en lille skål hernede, bare sådan. Ja, jeg ved, jeg kommer til at tabe, så jeg holder bare, jeg tager bare lige skålen op nu. Okay. Er du klar? 3. Nej, for nemt. Var det ikke en idé, hvis vi tog noget drik? Noget med Skibøl. Shit. Det, har du fået noget drik? Nej, jeg har ikke helt. Ja, det skal vi heller. Nå, fair nok. Okay. 1, 2. Jeg har set andre folk, som begyndte sådan at halvvejs støj af det, men... Okay, 3, 2, 1, nu. Okay, det var bare noget, det der. Okay. Det brænder. Det brænder, mand. Fuck, det brænder. Jeg kan få den ned. Okay, jeg fik knæ i øjet. Det brænder nu. Jeg får i øjnene. Okay, han er fandme noget drik. Nej, det gør jeg ikke. Det er så dårligt, når man sluger det. Har du lugtet? Jeg må lidt ned foran tæerne. Okay. Jeg er fejlet. Ja, og Benny klarede det. Og ja, jeg har spyttet mit ud. Nej, det er ikke så lækkert at se. Ja. Min tunge den brænder. Ja, det gør min også. Nå. Ja. Vi laver sådan en challenge, halløj her, som den her. Så den laver vi her hver uge. Og jeg lægger den op her om torsdagen. Så hvis jeg har nogle andre challenges, så læg den ned i kommentaren. Dernede, tror jeg. Eller, Jo, dernede. Dernede, ja, dernede. Og vi ses næste gang. Og husk at abonnere. Ja, vi ses næste gang.